Start nummer 9, Thea Haldrup Jensen, sluttede anden hovedrunde med 0 fejl i tiden 79.23. Hun rider fra Saves hold nummer 2. Rytteren, som er på banen nu, er Trine Bak Jensen. Hun red med 4 fejl i første hovedrunde, og hun rider fra Ræve Helgård, som samlet har 4 fejl med videre. Og vi vil gerne have næste rytter på banen i start nummer 11, Kelly Pallisgaard, start nummer 13, Mathilde Gammelgaard på Carlo Bedsholz er klar.